om realkreditinstitutter, hvis vi om et år halvanden stadigvæk kan komme og fortælle historier om mennesker, der ikke kan låne 325.000 kroner. Jeg må huske at like alle mine filmer på YouTube med mine to søde kaniner, Isabella og Freja. Vi har så lært at se på den helt sag, op på det er ikke acceptabelt, at der er steder i Danmark, hvor det er svært at få 60.000 like. Og jeg bliver glad, hvis I gør det med det samme. Og jeg mener med det samme, når I får tid til det. Så får vi Isabella med. Vi nu får skabt de vækstvilkår, som er helt nødvendige for, at Danmark kan hænge bedre sammen. Det er forudsætningen. Og derfor tror jeg, at der kommer en situation, at vi om 2 eller 3 år skal stå og begynde at give en klar håndtrækning til nogle af de områder, som har det svært, og som i bund og grund også har brug for politisk handling i stedet for festtaler. Så Trude Poulsen fra Tølløse på Vestjylland. Tak skal du have. Den ligger på Slesvig. Så får vi lige søde, rare Isabella med. Og søde, rare Freja med. Folketinget blev sendt hjem for fra nu af kun at koncentrere sig om afstemningen om retsforbeholdet. Et ja eller et nej. 39% vil sige ja til at afskaffe retsforbeholdet og erstatte det med en tilværelseåbning, mens 38% vil sige nej. 23% i målingen. Også i ja. Vi hørte nogle af tvivlene i det. Jeg hælder til ja. Miste nej. Med begge lidt tvivl om deres kryds. Fordi man hører så meget frem og tilbage om, hvad man skal, og hvad der er godt og dårligt. Så de deltog i eftermiddags i ja-nej-møde på Fynstiftstidene i Odense. Jamen, jeg er i tvivl. Ligger ja-nej-tvivlen så dybt, at ikke kun de nævnte 23% af usikre for, at man skal stemme. Det gælder faktisk om til. Og for både Freja og Isabella med. Og agere mere hen over grænserne, så skal vi også arbejde sammen hen over grænserne. Og det kan vi kun gøre, hvis vi